For 2 afsnit siden, der lavede jeg en mega vild Q&A hen for Freakville af, hvor vi fik grindet en masse og svaret på en masse spørgsmål. Og I har taget rigtig godt imod den. Tusind tak for det. Og det er simpelthen sådan, i den video, der kommer lige et klip herfra. Hvorfor har jeg ikke Titan på den her account her? Godt spørgsmål. Freak, hvorfor har jeg ikke det? Ej, det freakeste som er. Det kunne da godt være, at jeg lige skulle have lidt little Titan rank. Skulle man ikke lidt det? Sådan en lille party monkey. Det kunne da være lækkert. Og som jeg siger her i klippet, der kunne det være lækkert at få lidt Titan, altså. Freak, det kunne være lidt lækkert, hvis du lige kunne hooke os op med det. Og ved der, folkens, guderne har været med os. Prøv at se her, over i højre side, der står der Titan lige nu. Hvis jeg kigger i tab, så står jeg også under Titan. Det vil sige, vi kan nogle ekstra ting i den her video her. Noget af det, vi kan gøre, det er blandt andet, at vi kan gå i kreativ, så vi kan skrive slash game mode 1. Og så kan vi hack hele serveren. Er I klar derude? Lad os prøve at se her. Ej, okay, det kan vi ikke, det kan vi ikke. Det kan vi selvfølgelig ikke, men vi kan nogle andre fede ting. Vi har fået adgang til nogle nøgler, vi skal prøve den her video her. Og ved du, skal vi ikke bare hoppe ud i det? Fordi jeg kan nu slash keys, så nu kan vi ramme toppen. Okay, indløs de her B-keys, det kan man hver fjerde dag. Så det er altså ikke for sjovt, de her nøgler her. Så har vi fået en redstone key og en lapis key. Og hvad kan vi bare? Vi kan bare vinde en masse dollars i dem begge. 375.000 en. Og 700 lapper i den anden. Så ved du, skal vi starte med den stille og rolig. Kom nu lidt. Vi ruller en redstone key her. Lad os se, er vi heldige. Vi kan godt lide emerald block. Ja, ja, 75 lapper lige i lommen. Ikke tosse, ikke tosse. Vi vil have en mini jackpotten. Kom nu lidt. Ved du, skal vi lige have en mini jackpot med? Øj, vi ser jackpotten. Vi så jackpotten. Så er det. Dragægget, det var der lige i starten. Og vi vender 75 lapper igen. Okay, 150.000. Det er også nogle penge, det er også nogle penge. Men vi skal lige se, fordi jeg kan ikke huske, om jeg stadig har items liggende nede i flipmanden. Men det kunne være lidt lækkert lige, hvis nu der var nogen. Jeg husker, som om jeg havde et stykke string. Har jeg stadig det liggende? Loot, jeg har ikke noget liggende. Nej, nå for søren. Hvad med, kan man gå ind og se, vi har den anden her? Det kan man ikke. Hvad med se resultater? Åh, jeg har et resultat her. Okay, det er sådan, det var. Lad os se, vi er mod Hitman 16-11, og jeg kan ikke huske, hvad det var. Jeg ved, om det bare er en diamond eller sådan noget. Lad os se her. Vinder vi den? Kom nu, nej. Kom nu lidt, mand. Vi tabte den. Lad os se, jeg har oprettet. Okay, der er en, der har lagt 2 string in. Damn. Men nu er det faktisk, vi har fået Titan Rank, og det er virkelig luksus. Men noget af det, vi også skal i den her video her, vi skal prøve lige at kigge på det der B+ der. Fordi det kunne være mega lækkert. Og der er en, der har skrevet meget, der har en dono. Okay, lad os komme med ham. Ved du, fucking, den der video, den stopper lige nu, hvis han dropper vandmelonen. Jeg er kold. Prøv lige, Marker, du skal lige ud, mister. Nå, okay, han er med. Prøv at, hvis jeg får vandmelonen, den der video, den stopper lige her. Altså, hvis han skriver slags. Nå, okay. Kom nu lidt, mand. Okay. Der er virkelig mange, der har. Tusind tak. Vi skriver lige til meget. Mange tak. Jeg slet ikke ramme tasterne, når jeg sidder og har den her kæmpe mikrofon indover. Men nej, det er fordi, der er mange, der har været efter mig. Og bare har doneret inventories af, vandmelon. Så går de ind i rummet med mig, og så skriver de slet suicide. Og så bliver hele min inventory fyldt op med vandmelon. Og jeg gider ikke med vandmelon. Jeg har fået nok. Men de her 5 dB's. Hvordan så slash list er der mange på? Ja. Jeg tror, jeg er lidt ude i, at vi bare teleporterer til cellen. Vi kan tage nogle kits. Jeg siger, vi kan tage Kit Titan nu. Ja, kom nu lidt. Ikke tosset. Jeg siger, vi har noget armor her. Det kan vi godt tage på os. Og lad os se, skal vi tage Kit OP, sådan der. Yes, og så gemmer vi lige Kit Konge. Nice, vi har en masse gode ting på os her. Og lad os se, vi har sådan nogle legend keys. Nice. Vi afbryder lige videoen og tager et hurtigt indslag med festdame. For mangler du en lækker trøje eller noget fedt til værelset, så tjek mit merchandise ud, som kommer op på skærmen lige her. Jeg har en masse forskellige fede designs af trøjer og t-shirts. Og jeg har også min helt egen plakat, som I kan se lige her. Tjek det hele ud på linket nede i beskrivelsen eller inde på coolmerch.dk. Lad os bare tp til cellen, for der er rigtig mange online herinde. Så lad os se, vi lægger lige det her armor ned her i hotbaren. Sådan der, vi har også DB'sene klar, bum. Og lad os se, vi tager den her FK'en shop, og så kan vi teleportere ham. Vi teleporterer til cellen, og bum, instant TP. Øj, vi glemmer at tage armor på, jeg troller. Sådan der, yes, vi kom ind, det lykkes. Og forresten, prøv lige at se, hvad vi har fået der. Vi har fået et head, mand. Det synes jeg er virkelig fedt. Det er simpelthen sådan, i sidste episode, der spillede vi med Skytus.
Og vi åbnede nogle af de der crates derovre. Så derfor har vi været så heldige at få et head. Så vi har tre heads nu. Vi har vores vandskelethoved her, som er ret cool. Den passer lige til søen her. Så har vi fået kisen. Den passer igen, men det er et head, og det ser cool ud. Så har vi den sidste her. Vi har crying face her. Og så har vi citatet, hvad sker der for, at de bare spawn camper? Ja. Det er freak. Men ved du, tusind tak, freak. Tusind tak for, at vi har fået Titan. Det synes jeg er super lækkert. Det er jeg glad for. Så det er jo ikke tosset. Men prøv at se, folkens. Vi smækker lige... jeg har en masse poletter her. Kan vi virkelig smække dem ind i kisten her? Yes, sir. Og vi har 7 legend keys. Skal vi gemme dem, eller skal vi åbne dem? Jeg tror, jeg er mest til at gemme, men hvis jeg skal være ærlig. Lad os bare putte dem ned i hjørnet hernede. Jeg ser, har vi... vi skal lave en poletkist mere. Det bliver til en poletkist hernede. Jeg putter faktisk bare lige alle tingene ind her, så skal jeg nok rydde op lidt senere. Gear, lad os se her. Det lægger vi bare ned i hotbaren. Og lad os kigge her. Vi skal over til B+, og lad os se her. Jeg mener, vi skal have jern med. Er det ikke korrekt? Jeg mener, vi skal have en masse jernbloks med. Så ved du, vi tager alt det her jern her. Jeg har været i gang med at skaffe en masse jern. Lad os se, har vi stadig mere i ovnene herovre? Det har vi ikke, nej. Så der, vi skal simpelthen gå efter B+. Det er et rank her i B, man kan komme op i. I stedet for at gå videre til A, så kan man ryge direkte op i det. Eller man kan, i stedet for at ryge direkte videre op i A, så kan man få det her B+ rank her. Og jeg mener, det er iron blocks, man skal aflevere. Så lad os se her, lad os bare lige få craftet nogle af dem. Har vi nok til lige at lave? Ja, okay, en lille stack. Jeg mener også, vi skal have nogle diamond blocks med. Gør vi det her? Skriver jeg virkelig slash spawn med dem? Det gør vi. Ved du, jeg er kold. Eller skal vi løbe over og kigge først? Ved du, vi gør det. Slash spawn. Kom on. Vi er YOLO lige lidt. Sådan her. Vi tager lige UFO'en og kommer derhen. Og vi bliver teleporteret der. Let's go. Lad os se. Det er jo sådan, er der vagter i B stadig? Er der stadig vagter i B? Slash list. Der er en viceinspektør. Åh, goddammit. Altså lige nu, der sidder næsten helt og fortryder, at jeg har taget alt det her med. Jeg ved, at man skal aflevere iron herover for at komme til B. Og der har allerede været... Eller for at komme til A. Jeg har allerede afleveret størstenen. Vi skal lige lure af ham vagten herover i nærheden. Der er i hvert fald iron guide der. Og hvorfor tog jeg ikke diamond armor på ind i gutter? Hvorfor tog jeg ikke diamond armor på? Vi tager iron gear på der, og så hopper vi igennem. Ej, okay. Det magter ikke. Det er løgn, jeg ender med at dø med det hele. Nej! Jamen, ærligt, mand. Jeg quitter freakyville. Jeg kan ikke mere. Jeg er noob! Jeg tilter. Jeg fik alt. Nå, han skriver, wow, okay. Har han også? Næsten... Jeg skriver, vi har næsten en stack. Iron blocks og 10 DB's. Sådan der. Goddamn. Okay, hvis vi kan få det, så er det ret cool. Det er unlucky. Imagine, de bare står klar. Det er også dem, der kommer ind fra spawn. Jeg blev totalt sandwiched. Jesus Christ. Damn. Og han står der. Gå videre, om vi må få dem igen. Nå, goddammit. Han fik intet. Ej, jeg troede lige. Nå. Kom igen. Der er seriøst ham der ninja der. Han burde lige få en hobby. Han burde lige finde en lille hobby at gå op i stedet for at dræbe mig hele tiden. Damn, gaden er kold og kynisk inde på prison. Det er også derfor, jeg tænker, at det kunne lidt lækkert komme op i B+. Jeg har en teori om, at spillerne de er sødere. Ham der, han skriver vent. Hvorfor skriver han vent til mig? Hvad har han i tankerne? Kan vi slash eat? Det kan vi godt. Vi kan godt lige få lidt HP her. Lad os se her. Må jeg gerne se den selv? Ikke lige nu, mister. Så nej, vi må lige vende med rundtur. Men nej, jeg tror simpelthen, folk de er lidt sødere, når man kommer sådan over et andet område af B her. Men lad os ellers lige kigge. lad os se, hvad skal vi ellers gøre for at komme i B? Lige nu er vores bande i level 12, så det er det første krav. Lad os se, vi skal lave røverier. Det har jeg ikke prøvet før. Vi skal aflevere en masse brød. Det er 5 stacks. 5 stacks brød, det kan vi lige prøve at kigge, om vi har i cellen. Lidt skørt, Jan, jeg har været over at sælge alt mit brød. Jeg ser her, vi har 10 dB's og 3 string, og vi skal have gjort det på samme tid, ser det ud til. Okay, vi havde de 10 dB's nok. Vi skal i gang med at skaffe nogle flere dB's. Skud til ham der meget, der gav os et par dB's i starten af videoen. Det var ikke helt os lidt. Jeg ser her, et par stack iron blocks. Okay, så det var 4 stacks.
Så vi har næsten en fjerdedel havde vi med der. Lad os se, at vi skal over til bandnummer 2 gange. Damn, det bliver også lidt tough. 10 AH-tungs, jeg har 1. Og et playerhead. Vi har et playerhead. Jeg har et head til, at vi kunne gøre den. Og så skal vi betale penge. Hvad meget er det? Vi skal titan til 250.000. Lad os se her. Klik for at betale. Vi betaler med titan rank. Bum bum. Klarede vi den? Okay, cool. Jamen, så har vi da også klaret en af dem. De andre, de er godt nok tough. Vi mangler DB's, og vi mangler at klare en masse ting. Det er lidt crazy. Jeg ved i hvert fald, at jeg har mit kit. Er det kit OP eller kit kongen, jeg har liggende over i spawn. Vi kan lige prøve at løbe over og se, om vi ikke lige kan få lidt ting for det. For jeg mener, at vi får nogle diamanter af det. Og derover så har vi også allerede noget string i spawn. Men jeg tror, man skal aflevere det på én gang. Jeg tror ikke bare, man kan komme sådan med et stykke string ad gangen og aflevere. Lol. Det her skin, det minder om Skytus skin. Åh, hvad er det, folkens? Griner nok. Det er jo nærmest bare hendes skin, bare som en dreng. Ej, hvad griner. Lad os se her. Vi får lige Kit Konge. Nice, full iron, let's go. Og vi får en diamant. En diamant, ja, det er ikke helt det. Det er jo ikke helt nok. Lad os se her. Vi skal lige huske at holde øje med de der vagter der. Der er stadig kun en viseinspektør online. Hvad med battle pass? Vi skal høste weed. Vi skal spise æbler. Vi skal få en masse tage en masse damage med pickaxe, der vi allerede halver, sjovt nok. Og så skal vi udlægge en iron gear. Okay, det var godt nok nogle, jeg vil faktisk sige, lidt svære missioner, vi skal klare det af. Ham der, han skal sige stop. Prøv lige fix, marker. Altså, hvad er det der? jeg kunne ikke lov at overskue, hvis han skulle til at dræbe os igen. Men ved du, lad os lige rulle nogle poletter. Lige nu er vi på 6,5 mil. Og det skal da ikke noget at få nogle flere penge. Jeg tænker også, prøv at se, hvis jeg skriver slash bande, har vi egentlig plads til at have flere spillere med i banden? Vi er alligevel en god chat her. Og det er allies, det der. Prøv lige op tilbage. Hvor er det, vi ser bandeinformation der? Vi vil selvfølgelig gerne op i bande 13, og vi skal dræbe 4 vagter mere. Vi skal aflevere 600 cigaretter. Hold da op, vi skal lige overskaffe en cigaret, så i det der afsnit her. Så skal vi aflevere en masse diamond gear til ærlig Arno. Og vi skal betale, hvad er det, 25 mil af bandens penge? God damn. Okay, det bliver fra min A-account festtaben, at vi kommer til at betale det. Men vi kan jo selvfølgelig også godt lægge lidt ind for den her account her. Så lad os se her. Kan vi lige skaffe nogle penge? 30.000. Det er en god start på, at vi skal op og have de der 25 mil. Og et kæmpe antal. Man kan sige, gutterne, de var rigtig gode til at hjælpe med at få banden op. I forhold til cigaretter. Var det, vi manglede næsten alle 600 også på det tidligere level her. Men... Jeg troede lige. Firefar. Okay. Men ved du faktisk, jeg har lovet, at vi også skal spille med noget Labymod. Men jeg skal lige høre jer. Er det bedst at bruge Luna Client, eller skal man bruge den der Labymod Client? Er der nogen af jer, der kan svare på det? Så skriv lige en kommentar med det i forhold til voice chat herinde i Minecraft. Hvad der giver mest mening at gøre. Og så tænker jeg, at jeg prøver at give det et skud og teste, hvad sådan noget her voice chat det kan. For det kunne det være lidt sjovt lige at teste af. Okay, men jeg får også en del. Vi kunne også bare løbe ned i Nico Kjærs celle. Tag alt det, vi skal bruge. Ja, okay, jamen der, hvad laver han? Ja, okay, den der bjørn der, altså hvad er det der? Kan du smutte med dig, mester? Kan du smutte? Men ja, man kunne også bare løbe over til Nico Kjær og lige låne alle tingene der. Det vil godt nok være sygt at gøre. Ej, okay, marker, det er sindssygt. Prøv lige, fix. Kom nu, altså, her Bamse, du sover. Du sover her, Bamse. Han døde også. Altså, hvad er det, jeg lever med? Altså, ej, okay. Kan vi lige clean up ham der? Kom, Bamse, vi booster hende. Sådan der, kan vi lige over og slå Krille der? Han må ikke kunne logge ud. Sådan der, vi skal lige have hævn. Så I stod over Krille. Brother, lukkede han ud for at save til the Iron Gear? Damn, what a guy. Nå, lad os lige prøve at komme over i cellen, lad os se. Har vi egentlig noget brød, og lad os spørge, vi kunne faktisk også lige høste noget weed herovre. Jeg havde ad til cellen før, nu er det en ny, der ejer den. Okay, chok. Marker, du kan få en økse, og det er også vildt navn Coke, elskeren. Hvad sindssygt navn folk, de har inde på Freeville. Griner nok. Lad os se her. Har vi, jeg havde altså tænkt, vi skulle smadre det der weed for at klare battle pass. Lad os se, vi mangler 9 DB's og en diamond. Vi mangler AH-tungs, vi kan lige samle, så skal vi have en B-plus kiste. Lad os se, vi kan godt tage den nederste kiste herover. Det er B-plus kisten. Ligger det der ind. Lad os se her, hvad har vi ellers? Vi har 35 blaze rods. Det er faktisk ikke tosset. Men jeg ved ikke, om jeg tør løbe over
til Bob Marley med dem lige nu. Ej, vi kan godt gøre det. Vi kan bare tage et sæt Iron Gear her. Sådan, og lige smække det på. Men hvad har vi ellers? Har vi noget brød hernede? Jeg har to stykker jern. Wow, okay. Det her, det er starten på 4 stacks Iron Blocks. Var det Iron Blocks? Jo, jeg tror, jeg læste det som Iron Blocks. Så lad os se her. Det er starten på det. Okay, så hvis der sidder nogen af jer derude og tænker, Festem, skal du ikke lige have en lille hånd med at komme i V+, hit me up. Det kunne være rart at få en lille smule hjælp til det. Fordi, damn, vi er langt bagud. Det er det, hvad vi har indtil videre. Og vi har et head ovenpå, så hvad kan man sige, det hjælper da lidt på det. Men jeg tror ikke lige, jeg føler for at løbe over og, hvad kan man sige, teste. Vent, jeg kan først skrive slash spawn om 11 minutter og 13 sekunder. Har vi lyst til at løbe ud lige nu? Lad os se her, han er ikke på at omkrælle der. Det ser ikke sådan noget. Okay. Men også det, fordi når jeg bruger jo næsten kun armor, når jeg filmer. Og så tror jeg, når folk de ser, at jeg løber rundt med armoren på serveren, så tænker de, okay, fedt, dem filmer, og så laver han nok et eller andet, hvor at det giver mening at have, hvad kan man sige, have armor på for at beskytte sig selv, fordi at, han har noget dyrbart på sig. Så det er måske lidt derfor. Man kan godt forestille, lad os lige tage armoret af. Var der ikke den, der var ham der psykopingvin der, cool navn egentlig. Han var online, men kan vide, om han godt kan finde på at løbe rundt herover sådan alene. Jeg føler næsten, at han skal løbe rundt sammen med nogen. Men ved du, vi afleverer de her cigaretter her. Bum, til Bob Marley. Sådan er let's go, så hvis vi skriver slash bande. Giv videre, det er ikke sikkert, den er opdateret så hurtigt her. Bandeindstillinger, nej, det er den her. Bum, bum. Lad os se her, 38 cigaretter. Lækkert. Og vi kan da lige løbe over og se, om vi kan finde nogle flere i kafeteriet. Bare mig, eller ser det en lille smule sos ud, det der. Sådan fire gutter, der står der. Det ser lidt mystisk ud. Hvad er det i gang i? Skal vi lige prøve at lige stå og kigge her? Ja, okay. Lige nu, der kunne faktisk være meget sjovt at have labymodden på. Og lige høre, hvad der sker her. Altså, den der panda der, han kukker. Han kukker et eller andet. Ja, okay. Vi lader dem være. Vi hopper væk fra dem. Lad os se her. Kan vi være heldige lige at finde sådan en cigaret der? Forresten, jeg skal lige vise jer noget. Har jeg stadig et til Sepp selv her? Det tror jeg, jeg har. Han havde, hvad var det? Var det ikke en af hans kister, der var helt fyldt op med blaze rods? Lad os kigge her. Det var Akira, han havde herovre. Der, ja. Sepp, hvis du ser med på den her video her, kunne du overveje, om du vil sælge nogle af de der cigaretter der? Vil du det? Det kunne det måske godt være. Jeg giver en god pris, jeg betaler med poletter. Det ved jeg ikke, om du mangler. og ved du, vi kan lige så godt tage den safe vej gennem cellen. Men ved du, Sepp, hvis du ser med, kunne du tænke dig at sælge nogle af de der cigaretter der? Fordi vi skal jo have, hvad var det? Var det 500 cigaretter eller 600 cigaretter? Og vi kommer op på cigaret nummer 39, når vi løber over og afleverer den her. Vent. Prøv lige at vente, gutter. Er det ikke nyt, det der? Hvad? Det... Okay. Hear me out. Er det da ikke nyt? Ind på serveren her. Hvad? Det har jeg aldrig lagt mærke til før. Er der nogen af jer, der lige kan bekræfte det? Om det er det? Altså, hvad er der kommet? Er det sådan til vagterne, så de kan løbe derop? Det ser da egentlig ret cool ud. Jeg ser her. Lad os lige trykke på den her chatten. Den her. Okay, vi afleder til Bob Marley. What? Nå, ej, hvor cool. Det ser da cool ud. Jeg er ret sikker på, det er nyt. Det må være, så vagterne de kan løbe rundt herop og holde ligesom øje med, om der er nogen ballade med hernede, uden at blive jumpet. Men om man får at komme ned, så bliver de jo nødt til at hoppe ned i vandet, og så kan man jo jumpe dem, hvis man kan sige det. Så er ligesom en vej rundt der. Men hvordan kommer man... Kan man komme fra Sepp celle derop? Det skal vi lige finde ud af. Kan man komme rundt på en eller anden måde? Det ser altså lidt vildt ud. Og det er fint fisker. Vi ser jo lige det der grønne navn der. Lad os se, kan man komme ud her på en eller anden måde? Ja, der er blevet sat nogle gode barriers. Der er blevet sat nogle ret så gode barriers. Ja, okay, never mind. Det ser ikke ud til, at man kan det. Men det ser ret cool ud. Griner, der bliver lavet et eller andet deroppe. Er det, jeg ved, om det er vagtstue eller sådan noget. Jeg kan ikke lige se nogen. Jo, men jeg kan se name tag. Pengeskab DX9. Pengeskab. Mystisk. Prøv lige at vente. Jeg har faktisk aldrig rigtig været herinde, tror jeg. Altså, fører det her nogen vej? Andreas vasketøj. Føj, gamle sure sokker. Grineren, mand. Okay, interessant. Det skal vi lige have udforsket lidt. Det kunne være sjovt at undersøge, om man kan komme derop på en anden måde. Men folks, det er jo simpelthen et fornemt afsnit der. Jeg tænkte mig, at vi skulle lidt længere med B+.
Men min fejl med at aflevere de der 10 DB's, alt det der iron, det gik lidt i væsken. Og det er godt nok sad, fordi wow, det tager lang tid at mine iron over i minen. Men folkens, tusind tak for at I er med på nye video. Hvis I kunne tænke jer at se flere videoer inden for Freewill, så hop lige ned under videoen og smid en subscribe. Det betyder rigtig meget. Og ellers må I have det rigtig godt. Indtil vi ses gang. Vi ses, folkens. Hej hej.